Det er bjergetappen nu, du. Woo! Godmorgen, så er vi klar på endnu en ny dag. Nu skal vi over og se, hvad der er på morgenbuffeten i dag. Formentlig en eller anden variation af æg. Morgenmaden i dag består af omelet, spejlæg, noget kalkunpålæg og nogle skiveskårede tomater med fetaost. Så fik vi spist morgenmaden, og nu er det blevet tid til en løbetur. Jeg har besluttet mig for at tjekke stranden ud, som der ligger cirka 4 km herfra, for at se, om det er et sted, vi skal tage hen. Se, om den er noget værd at køre efter, sejle efter. Der går nemlig en båd lige hernede fra havnen, som vi var nede at besøge forleden dag, som kan tage os direkte dertil. For pigerne, de kan jo ikke gå så langt igen. Så lige nu, der er Pernille og pigerne installeret nede ved poolen. Og så passer det perfekt med, at jeg lige kunne tjekke den her strand ud. Kom hjem med noget research omkring stranden. Er det noget, vi skal besøge? Lad os så komme afsted. Jeg kan godt love jer for, her er bakket kuperet. Det er bjergetappen nu, du. Woo! Og jeg løbede lige dernede fra. Hele vejen op ad bjerget. Og op her. Ja, det kræver lidt ekstra arbejde at lave nogle fede videoer til dig. Så må man stille kameraet på tripoden ind imellem. Løb forbi, drej kameraet og løb forbi igen. Der er åbenbart masser, der bor hernede af. Med lækker udsigt. Det er ikke så tosse. Husk at abonnere på YouTube-kanalen og give videoen et thumbs up. Så kan du se frem til mange flere tips, tricks og strategier til at gøre livet bedre. Uanset om du er vant til eller ikke er vant til at løbe i kuperet terræn, så tag lige at være lidt ekstra vågen, fordi der er altså virkelig stor risiko for at vride om, forstrække nogle ledbånd eller brække nogle knogler. Prøv lige at se her. Det er tydeligt at se, hvor kuperet det er. Og hvis ikke vi er vant til at løbe i sådan noget, så har vi dårlig træning, dårlige forudsætninger for at klare den godt. Jeg er ikke vant til at løbe i sådan noget. Nu er der en eller anden vagt heroppe. Hvad fanden må det er? Manden her bag ved mig. Han sidder åbenbart ved en eller anden gate, de formentlig lukker i et eller andet tidsrum. Så han skulle lige kigge ind i øjnene og sige, you're good to go to the beach. Lad os gå til the beach. Og her er så dejligt asfalteret veje, så kan vi slappe lidt af igen. Nu er vi forhåbentligvis snart dernede, så vi alle sammen kan få et kig på den fantastiske strand, som er blevet fremhævet af både guiden og de andre turister. Let's go exploring. Kan I se den krabat der? Lige der. En kæmpe edderkop, der hænger over vejen. Det er farligt sted. Der er faktisk parkeringspladser og alt muligt lækkert. Så hvis vi skulle lege en bil, hvis du skal lege en bil, når du er på Lefkas, så kan du altså smide bilen lige hernede på parkeringspladsen. Og så er jeg bare lidt spændt på, hvordan vi kommer ned til stranden. Det er noget med, at der skulle være nogle halvfarlige trapper et eller andet sted. Og skal man på toilettet her, så er der både til, hvis du skal lave nummer 1 og 2. Coca-Cola was here. Den er godt nok tom. Folk må være tørstige her omkring. Så er vi her. Og hvad kommer så frem af syne? Wow. Ej, det ser sgu godt ud, hva'? Det ser sgu godt ud. Jeg prøver lige at zoome. Vandet, det fejler i hvert fald ikke noget. Prøv lige at tjekke den farve der, mand. Wow. Skal ikke komme til skade. Der skal løbes hjem også. Det er godt nok imponerende skønhed. Der er nogle trin for folk og mennesker og børn i alle størrelser. Det er godt nok med at passe på, så er det lige sådan en farlig degenop, man lige kan smadre sig selv på. Prøv lige at se en smuk lagune her. Folk de ligger og snorkler herude. Man leger stolene herovre bagved. Køb nogle forfriskninger og noget i baren herovre. Jo, grækerne, de har nok fundet de flotte steder og knaldet en lille boks op, hvor de kan sælge forfriskninger og mad og drikkevarer. Det er mere at være first mover på sådan nogle ting. Ej, hvor er det flot. Det er da i den grad et Instagram-venligt spot at knipse et par billeder ud over det her vand her. Prøv lige at tjekke klipperne også. Så vender vi snuden hjemover. Nu har vi lavet den research, vi skulle. Du så stranden spottet før. Pernille og pigerne,
Men nu vil jeg hjem og vise dem stedet, så vi kan finde ud af, om vi skal tage hertil. Så kommer båden, som man kan tage med hjem. Det interessante her, og det du skal tage som et rigtig godt tip, det er, hvis du, ligesom jeg, kommer hertil på gåben, og så skal tage den hjem, så koster det 10 euro. Hvis du tager den inden fra havnen af, sejler herud og kommer med tilbage, så koster det kun 6 euro. Der kan man godt føle sig snydt, når man kommer tilbage. Der var nogle af de andre feriegæster, der fortalte om den lille oplevelse. Et lille tip i forhold til at løbe og cykle. Hvis I har en foran jer, der holder cirka samme tempo, så kobler jeg på og laver et lille motivationsspil med jer selv. Og det handler om ikke at skabe større afstand. Hold afstanden. Eller gør afstanden mindre. På den måde kan I hjælpe jer selv med at komme op ad bakker og komme igennem turen lidt nemmere. Husk, det handler om at få vores hjerne, som udelukkende er designet for at beskytte os, holde os i komfortzonen. Den er ikke designet til at hjælpe os med at gøre os lykkelige eller nå vores mål eller få os til at fortsætte med at præstere. Så det handler om at kunne nogle tips, tricks og strategier til at få hjernen med til det, du gerne vil have den med til. Have a great day. Mange, der løber herude i det kuperede terræn. Nu må jeg hellere følge med min makker herover, som ikke ved, jeg følger med ham. Så kom vi tilbage igen til strandpromenaden her ved hotellet. Det var en god tur. Og den klarede jeg jo fint, selvom jeg bare er vant til at løbe 5 km. Så formen, den må siges at være i top. Ja. Og en virkelig smuk strand, jeg lige fik spottet der. Jeg glæder mig til at vise familien den. Og så glæder jeg mig til at komme ind og bestille en Cola Light. En halv liter. Og konsumere den stille og roligt. Og blive frisket op. Og så få et bad og dyppe i poolen. Jeg mødte en polsk løber på vej ned ad bjerget. Han har hørt, jeg har ævlet en hel masse til jer her på YouTube-videoen. Det var hans femte gang hernede med familien. Så jeg fik lidt gode tips til, hvis vi skal ud og løbe nogle flere ture. Men det her, det er nok den smukkeste destination, vi kan løbe til. Jeg håber, du blev inspireret og underholdt af dagens video. Husk at smide thumbs up på videoen, det betyder super meget. Så håber jeg, du har lyst til at abonnere på YouTube-kanalen, så du kan se frem til mange flere tips, tricks og strategier til at gøre livet bedre. Vi ses.